lytter til DR's langbølgesender på 243 kHz. DR ophører ved årsskiftet med at udsende langbølgeradio på frekvensen 243 kHz. DMI's vejrudsigter og farvandsudsigter stopper dog allerede 1. november. Gå ind på dr.dk/am, hvis du vil vide mere om, hvordan du kan lytte til de programmer, som i dag sendes på DR's langbølgekanal. DR ophører ved årsskiftet med at udsende langbølgeradio på frekvensen 243 kHz. DMI's vejrudsigter og farvandsudsigter stopper dog allerede 1. november. Gå ind på dr.dk/am, hvis du vil vide mere om, hvordan du kan lytte til de programmer, som i dag sendes på DR's langbølgekanal.